derfor kan du stadigvæk godt konvertere dit lån til en lavere obligationsrente. Er du med? Ja. Godt nok vildt med de græske obligationer. Hvem har fået dig til at være med i det her program? Det ved jo ingen noget. Undertegnede det, så kan jeg være så klog. Ej, så bliver jeg i hovedet. Dagens program kigger vi nærmere på den fornuftige opsparing og den farlige gæld. Og kong Christian den 4. lægger vejen forbi og giver gode råd. Karen får et overraskende brev. Og jeg forstår intet af det, Huxi. Og et besøg af pantefoden. Ah! Du kan møde en oblatbager, der får ros, selvom han øger udlandsgælden. Jeg bliver bekymret. Og endelig fortæller vi, hvornår det er en god dag at dø. Hvornår er det bedst, jeg dør? Sådan rent økonomisk. Jeg har jo rædselsslagen for gæld. Nu, hvor mange penge skylder du i din lejlighed? Nu er jeg så åben med mig selv. Og... Jamen, det, jeg skylder... Jeg tror, jeg skylder 800.000 deromkring. Piner det der ikke? Nej, jeg ved, den er mere værd. Også nu i den frygtelige situation, vi har? Ja. Ja, det troede jeg også med en lejlighed, jeg havde ude i dit kvarter, yeah. Men nej. Nej, men da, jeg har jo købt i meget bedre tid end dig. Jeg har jo siddet ind i 10 år. Og jeg tror, du bliver boende der som en gammel enlig mand til det sidste. Skal du sidde og mimre ude på din altan, uden kaskredit og uden råd til en... Råbe fra min altan som 90-årig. Jeg har ingen gæld! Ja! Jeg er gældfri! Jeg er lykkelig! Jeg er gældfri og ensom! For at kunne stifte gæld, så skal man have noget at kunne sætte i pant. Og de folk, der virkelig skylder noget væk, det er dem, der har de store, reelle værdier. Det er en misforståelse at tro, at man er fattig, når man har gæld. Nej, man er rig. Og man bliver meget rigere. Har du gæld, så kender du skammen, frygten, mindremæret, fornægtelsen. Men har du en opsparing, så kender du glæden, varmen, roen, lykken, trygheden. I aften skal vi hele følelsesregisteret igennem. Og det kan godt gå hen og blive værst for Karen. Nå, fru Tysted. Der ligger nogle papirer foran dig. Ja. Og jeg kender de tre bogstaver. RKI. Hvad har du nu lavet? Jamen, prøv lige at høre, jeg betaler som regel alt, hvad der skal til tiden. Ja, ja, ja. Men nu er det gået galt for mig, og det er fordi, jeg kommer til at bo i en gade, hvor der er ansat 2.000 parkeringsvagter. Ja. Og de står hele tiden nede foran min dør. Ja. Så jeg får den ene bøde efter den anden. Og det... Altså, du siger bare lige, det hænger også sammen med, at du parkerer der, hvor man ikke må. Det er jo ikke kun fordi, de står der og giver dig dem sådan i hånden. Jeg har spekuleret i at spare penge og tjene penge ved at vente med at betale til, jeg havde fået to rykker. Jeg forstår. Nu er det så sket det, at jeg har fået et brev, hvor jeg bliver bedt om at indgå et frivilligt forlig, og jeg forstår intet af det, Huxi. Sagen er så, at det, der startede med 510 kroner, er langsomt blevet til 1076. Ja. Forstår du det? Jamen, nu ser jeg lige. Undertegnet debitor, det er dig. Kreditor, det er ikke dig. Debitor, det er den, der skylder, ikke? Nej, det er kreditor, der skylder. Nå ja, debitor, det er dem der. Undertegnet. Det er så gerne med, jeg er så klog. Men inden vi går videre, kan vi lige nå at præcisere, at... En debitor er en, der skylder penge til en kreditor. Huxi havde altså ret i første omgang. Problemet er Danmarks store udlandsgæld. Udlandsgælden. Udlandsgælden. Vi har at gøre med noget, som er nemt at regne på. Udlandsgælden. Er livet blevet større, end vi har regnet? Jeg læser om udlandsgælden. Jeg bliver bekymret. For hvor meget er det, vi skylder? Samlet set skylder vi rundt regnet omkring 4.200 milliarder kroner væk. 4.000 milliarder, altså. Det lyder også rigtig mange penge, men med udlandsgælden er ikke farlig. Det er lidt ligesom med din private økonomi. Altså, din bank er heller ikke nervøs for, at du har et lån, så længe din økonomi ellers er sund og rask, og banken har tiltro til, at du kan betale lån tilbage. Jeg ville være roligere, hvis jeg ikke havde lånt nogen penge, hvis jeg ingen gæld havde. Så er det ingen gæld. Altså, hellere 0 kroner end 4.000 milliarder. Ja, det vil din bank måske, ja. Ja, præcis. Men faktisk så giver det jo mening at låne penge, så længe at det afkast, man får af den investering, man låner penge til, det er større end det, det koster at låne. Lad os forestille os, at der dernede i kælderen ligger en bager, som bager alterbrød. Altså de der oblater, man spiser i kirken. Vores oblatbager, han har fundet en ny måde at bage oblater på, så de bare er lækre og sprøde og knasende og ikke sætter sig fast i ganen. Men hans udfordring er, at han bager de her oblater
på et, på et meget lille vaffeljern. Han får lyst til at udvide sin virksomhed. Ja. Han tænker, der må være andre steder i verden, de spiser oblater. Så det finder han ud af, at det gør man rigtig mange steder i verden. For at han kan kaste ud i det her væksteventyr, så kræver det måske, at han har nogle større maskiner, og måske også nogle assistenter til at hjælpe ham med at bage alle de her oblater. Ja. Dem kan han vel godt låne i Danmark. Hvorfor skal han til udlandet og låne de penge? Det behøver han jo heller ikke, hvis det bedre kan betale sig at låne i Danmark. Men lad os nu bare lige forestille os, at han gerne vil starte sit væksteventyr i Italien. Der spiser de virkelig mange oblater. Ja, ja, ja. Så kan han jo spørge en italiensk bank, om han kan låne nogle penge hos dem. Men han kan også gøre det, at han her i Danmark lader sig børsnotere. Og så kan folk købe aktier. Sådan. På den måde kan han jo rejse kapital. Så kan det jo for eksempel være, at der kommer en italiener. Han hedder Luigi. Og han tænker, det der med oblater i Italien, det er genialt. Det bliver penge værd, det her. Så han går på børsen og køber aktierne i oblatbærens virksomhed. I det, han gør det, der stiger udlandsgælden. Men det er jo ikke godt. Jo. Fordi du skal tænke på, at oblatbæren, han fik jo sin maskine. Han fik startet sit eksporteventyr. Han sælger masser af oblater til Italien. De er tosset med det. Faktisk så sælger han oblater til rigtig mange forskellige lande. Så på den måde, og i forhold til udlandsgælden, så var det kun godt, at han investerede. For den kom jo, han fik jo investeringen hjem igen. Så oblatbæren blev rig? Ja. Men altså, vi skylder stadigvæk de der 4.000 milliarder. Ja, det kan godt være, at vi skylder over 4.000 milliarder væk. Jeg er slet ikke tryg. Nej, men nu bliver du tryg, når du hører, at det udlandet skylder os, det er mere end 4.000 milliarder. Hvis man tager alt det, vi skylder i udlandet, og alt det, som udlandet skylder os, så giver summen af det, det giver cirka 450 milliarder kroner, som vi har til gode. Sådan, Mark! Så vi ejer altså for 450 milliarder mere i udlandet, end de ejer hos os. Det er jo sådan set en meget rar fornemmelse. Men så får jeg bare en anden bekymring. Får vi nogensinde de penge tilbage? Vi befinder os i gaden, hvor Karen Tisted bor, og manden, der kommer gående her, er ikke en af de 2.000 parkeringsvagter. Han har dog et næsten lige så populært erhverv. Det kan jeg fortælle dig, det er det ikke. Jeg godt nok kan jeg ikke åbenbart kende forskel på kreditor og debitor. Men RKI, det har ikke noget med det at gøre. Prøv at høre, jeg har inviteret en gæst. Mit hjem? Ja. Men det er fordi, det er en, som faktisk du kan også snakke med om det her. Og som du vil have godt af at møde, tror jeg. Hvad laver? Det skal jeg fortælle dig. Hej Anders. Hej. Kom indenfor. Tak. Sig pænt goddag til Karen. Goddag Karen. Hej. Anders. Jeg kan forstå, at du er blevet inviteret af Huxi hjem hos mig. Og jeg er pandefod. Ah! Og du skylder lidt penge, kan jeg forstå. Prøv at høre nu, det her det er en forebyggende samtale. Det er ikke sådan, at du har tænkt dig at tage nogle af mine ting med, når du går. Det kigger vi lige på. Det ser vi lige på, det kommer vi til. Lad os starte med at lige understrege. Anders er jo pandefod for skat. Så han kommer ikke på grund af din parkeringsbøde. Anders er her bare for lige at fortælle, hvad en pandefod laver. Okay. Og så må du jo stille spørgsmål. Ja. Frit for hoften. Men skal vi lige starte med at sige, er det her godt eller skidt, Anders? Et brev fra RKI. Vi har registreret dig i RKI. Nej, jeg er ikke registreret endnu. Ja, det står der her. Vi har den 23.5.2012 registreret dig i RKI. Men der er ikke noget med, så jeg kom ud af det. I gamle dage, der tænkte vores ledere virkelig på fremtiden. Tag nu en mand som Christian den 4. Han byggede blandt andet Rundetårn, Holmens Kirke og Børsen. Og han gjorde det uden at låne. Bygninger, som vi, hans efterkommere, nyder godt af her flere hundrede år efter. I dag, der bruger vi stort set hele bruttonationalproduktet på os selv og vores egen velfærd her og nu. Ludvig, jeg har altid efterlevet det gamle kloge ord, man skal sætte tæring efter næring. Man skal lægge lidt til side, man skal ikke stifte gæld. Og det er vel for dig som økonom sød musik. Nej. Eller, det behøver det i hvert fald ikke at være. Jeg vil kunne give dig masser af situationer, hvor jeg vil sige, at det, der maksimerede din personlige nytte, og det, der maksimerede samfundsnytten, glæden i samfundet, jamen det var at forgælde sig. Glæden? Ja. Altså, lad mig give dig et eksempel. Nu har jeg hørt lidt med, at du har snakket om Christian den 4. og hans filosofi. Lad os prøve at hive ham ind i billedet igen. Og så lad os smide ham hjem til et par af studerende. Bo og Britt.
sødt par. Lad os så sige, at Christian 4, han kommer ind til dem og siger, I skal sætte tæring efter næring. I skal lægge noget til side. Bo og Britt bliver lidt bange og siger, hvem er du? Ja. Ældre herre med klap for øjet. Hvad vil du? Ja. Hvordan er du kommet ind? Det kan jeg godt se. Jamen, han siger selvfølgelig, jeg er Christian 4. Jeg er merkantilist. Derfor skal I gøre, som jeg siger. Okay. Lige måske hurtigt for Bo, Britt og jeg, og måske også Christian selv, lige forklare merkantilist så. Det betyder, at Christian han ser det som det vigtigste i verden, at have en kælder fuld af guld og juveler og ædelmetaller. Han ser det som det rigeste menneske og det mest velstående menneske, at det, der har mest guld i kælderen. Okay. Så Bo og Britt, jamen altså, de kan jo godt se, det er Christian den 4. Ham lytter man jo til. Det kan de så nu. Nå! Ja. Nu kan jeg sagtens se det. Christian 4-tal, how goes? Det går godt. Okay. Så nu er det ikke så akavet mere. Bo og Britt, det kan godt være, at I ikke har så mange penge. I er studerende. Det er korrekt, vi har næsten ingen. Men det er ligegyldigt. I skal stadig ligge til side. I skal godt nok ikke forgælde jer. I skal tværtimod få en kuffert fuld af guld. Ja. De lytter til Christian, og så tænker de, okay, så fra nu af, der lever vi altså på tomatkonserves og råbrød. Mmm, hvor er det et herligt festmåltid, du har tilberedt, Britt. Ligesom i går. Præcis. Jamen, så må vi... Må lige spørge, er Christian gået igen? Ja, Christian, nej, han står og kigger. Det er lidt... Kun med det ene øje, jo. Kun med det ene øje. Ja, okay, fint. Det er også lidt akavet. Og årene går, og altså, der var jo ikke råd til at få et barn. Barn, det koster jo penge, og de skulle blive ved med at lægge til side. Og der er egentlig heller ikke råd til at købe et hus, fordi at... De skal ligge i kælderen, som Christian har sagt. De skal ligge i kælderen, og de får den her større og større kuffert med penge. Og så kommer alderen, hvor de er 55. Nu har de samlet nok sammen, så nu køber de hus, og nu skal de have børn. Der ligger et vist pres på Bo nu, synes jeg. Og hvis ikke andet, Britt. Og vi er også Britt, sådan ja. Set. Du har ret, der ligger et pres på begge to nu. Så skal vi have børn. Ja. Her griner jeg, Britt, fordi pludselig går det op for mig, at du er 55 år gammel. Ja. Og det er jeg også. Og ja. Men de må jo bare indse, at vi fulgte Christian den 4. råd. Det var åbenbart ingen børn. Bevares. Den anden ting, det er, nu har de jo så alle de her frygtelige masse penge. Fordi at de har en kæmpe høj indtægt, og samtidig så har de rent faktisk opsparing for deres ungdom. Men det er vel ikke et problem? En kælder fuld af penge? Kælder fuld af penge, og de har simpelthen så stort et rådighedsbeløb, og der er fladskærm over det hele. Og der er det så her, jeg måske lige vil sætte på pause og sige, Bo og Britt, altså tredje gang i år har I været i Thailand. Må jeg lige spørge, er det dig, der siger det? Det er mig, der kommer. Nu er du kommet hjem til dem. Du ringer til dem. Er det ikke nemmere? Jo, jeg ringer til dem. Godt. De har taget den. Bare kør. De har taget den, okay. Bo og Britt. Hallo? Så vil jeg gerne høre jer. Det er Britt. Det, hvem er det? Det lød vi. Nu har det så tredje gang, jeg har været i Thailand i år. Og nu har I 4 fladskærms-tv. Kunne det ikke være fedt at sætte lidt af de penge tilbage til jeres ungdom, hvor I sad med konserves, og kunne det ikke også have været meget fedt at have haft nogle børn, og man kunne have tænkt? Jo, jeg har gerne ville have børn. Jo, jeg ville da gerne have haft nogle børn. Så ville det egentlig ikke have været ok, hvis I havde forgældet jer lidt i jeres ungdom, som godt nok havde kostet nogle renter, sådan så I måske samlet set over en hel livsperiode fik færre fladskærms-tv, men at noget af det her forbrug, det kunne komme i en tidligere periode i jeres liv. Jo, nu du siger det. Man tager noget fra den tid, hvor man har rigtig mange penge, til den tid, hvor man ikke har så mange penge. Ja. Okay, nu lægger Britt lige på. Sådan. En ting er så for Bo og Britt. Ja. Men hvis man skal prøve lige at løfte den lidt op så, og ja. Sige, når man så på samfundet, og så de mennesker, der hedder politikere, er det ikke meget godt for sådan nogen på samfundets vegne at lægge lidt til side? Jamen altså, lad os prøve at tage Christian den 4. ind i billedet igen. Og lad os sige, jamen lad ham møde en nordmand i dag. Det er en god idé, for han var jo også konge af Norge. Nå, okay. Jamen altså så... Ja, så lærer du også lidt i dag. Jamen præcis. Ja, men lad nu det ligge. Ikke desto mindre, så siger han, kære nordmand. Goddag. Ja. Hej du. Hej, jeg nødder jer. Hej. Hej. Kunne man forestille sig, Christian 4 sagde? Går det godt i Norge? Det går... Har I styr på det? Jamen, det går rigtig godt, kan du tro. Ja, men altså, hvordan går det så med jeres økonomi? Rigtig godt. Rigtig godt? Rigtig godt. Altså, Christian 4, han vil nok også så lægge mærke til, at det faktisk går så godt, at nordmændene ligger til side til fremtiden. Ja. Thumbs up. Pisse fedt. Så lad os lige smide ham 40 år tilbage i tiden, til 1970'erne.
i Norge. Ja. Hej då. Hej, eller det. Og han river sig selv i håret, fordi han ser, hvordan at de investerer i Nordsøolien. Og de gør det ved at forgælde sig i udlandet. Han går rundt og skriger, I skal ikke låne af udlandet. I skal tage fra jeres befolkning, ligesom jeg gjorde, da jeg byggede børsen. I skal spare, sådan så I får råd til at bygge børsen. De kigger lidt på ham og siger, er du åndssvag? Altså, skal vi nu investere i noget, der vil gavne Norge i 2012? Og samtidig så leve på en sten, fordi at vi ikke vil smide lidt gæld videre til den senere generation. Er jeg Christian Fier nu? Jeg tog lidt nordmandens plads. Ja, det kunne godt være. I skal ikke kaste gæld videre frem til andre generationer. Okay. Det tænker vi lige over også, nordmænd. De mere end 3.000 milliarder norske kroner i den norske stats oliefond er pist forsvundet. Og meget tyder på, at den tidligere dansk-norske konge, Christian den 4., er indblandet. Tidligere i dag blev Christian den 4. set på Nørrebro af dette unge par. Han sagde til os, at vi skulle sætte tæring til næring. Ja, og ikke stift gæld. Ikke stift gæld. Ja. Men det var... Det var Christian den 4., som... Han var i Norge i 70'erne. Ja, en gang i 70'erne. Og det er altså lignende råd, der har ført til Norges derud blandt verdens rigeste lande. Skulle der sidde enkelte politikere og statsledere fra lande som Spanien eller Grækenland og kigge med, så skulle vi hilse fra Angela Merkel og sige, at lande selvfølgelig også kan stifte for meget gæld. Og det var for meget gæld. Hvis du kom ind i mit hjem, og jeg skyldte nogle penge, og du kom herind, hvad vil du så tage fra mit hjem? Jamen først, nu kommer det også lidt an på, hvor stort beløb det er, fordi vi vil jo først og fremmest tage det, som er nemmest at omsætte. Jeg er jo ikke interesseret i at komme frem med et eller andet dyrt bord, hvis du guld, har... Guld, diamanter, milliarder. Hvis du har 500 kroner i pungen dernede, så vil jeg tage dem først. Det lyder så vildt, når du siger det. Vi tager jo det, der er nemmest at sætte lige først. Så vi tager kontanter, og hvis der ikke er kontanter heroppe, jamen, så vil jeg spørge efter, hvor meget der er i banken. Jeg har nok 20.000 eller sådan noget, vil jeg sige, ikke? Ja. Så napper du de 16.000, så er der 4.000 tilbage, så har du lidt at spise. Ja. Hvad tager du ellers? Jamen, hvis jeg skal i så et hjem som det her, ja, så vil jeg jo gå rundt og kigge lidt, hvad der er. Gør lidt, Anders. Nu går vi lige en tur. Ja. Og du gør ikke noget, du siger, det ikke er en skid værd noget. Nej, altså jeg vil starte med vippebordet, den må du gerne få lov at bevare. Ja, vippebordet. Det er jo også sådan, der er jo nogle... Hvad med en computer? De er jo ikke meget værd, når først de har været brugt lidt. Plus at hun bruger den jo garanteret som en del af sit erhverv. Okay. Men der er nogle regler for, hvad vi må tage. Man skal jo stadig have mulighed for at have et simpelt hjem. Hvad med malerierne? For jeg ved, jeg har nogle gode malerier. Ja, der kommer vi jo altid til kort, fordi at de værste malerier kan jo godt være penge værd. Og der ringer vi altså altid til Brun Rasmussen. Ja, Brun Rasmussen primært. Gør I det? Ja. Det er simpelthen Brun Rasmussen, der kommer. Fjernsyn. Har du andre fjernsyn? Det der, nej. Har du stor fladskærm til at hænge over sengen? Det har du ikke. Nej. Så vil jeg også lade det være. Ja. Det er jo ingenting værd. Okay. Ja, mit bud er, at inde i barnebarns værelse, der er der ikke det helt store. Der er ikke store. Der står lidt sølvtøj op på toppen deroppe. Ja, det gør der. Ja. Det gør der sgu. Er det... Nu skal jeg være der. Altså, nu er jeg ikke... Der er sådan en lille sauceskål. Ja. Det er ikke noget værd. Jeg ved det. Hun ved det. Men det er jo sådan, at når man er ude som pantefod, så må man jo gerne gå i private husrum og så videre. Så jeg må jo i princippet, når man er ude og pande, alle steder. Åbne alle dine skuffer, ja, og skabe og rode dine bøger igennem for at se, om du har gemt sædler i bladene, ja, og så videre. Er der nogen, der gør det? Ja, vi finder penge mange forskellige steder. Undertøjskuffen er jo det store... Det er det store hit. Det store hit, ja. Det er fordi det folk tror ikke, det går ned i undertøjskuffen. Det kan du så lige sige til et kamera nu, at prøv at høre, det der med undertøjskuffer, den har vi opdaget. Det skal være nogle andre skuffer nu. I må godt tage biler og sådan noget. Ja. Karen har jo en bil. Hun har en bil. Ja, og den vil I tage? Det kommer an på, om den er behæftet i forvejen, om hun har lånt penge til den. Den er betalt ud? Den er betalt ud, men ja. Det er en Citroën 2, sådan en, der kun kan være to mennesker inde i. Citroën 1 er det faktisk. Citroën 1, en sæder. Og den er 8 år gammel. Ja, men den kan jo nok indbringe 10.000 kroner. Og? Ja. Det ville være godt, hvis I gjorde det, for det er den, der er skyld i hele min sæder. Ja, så er hun også fri for de parkeringsafgifter. Tusind tak, fordi du gad at komme og tale lidt med os. Det var en fornøjelse. Lærerigt. Karen? Jamen, jeg vil lige give dig det her med for Ribers. Kan du ikke lige sørge for at få mig ud af det? Det har jeg ikke nogen. Det har jeg ikke nogen beføjelser til, tror jeg. Så får du en basse, hvis du får mig ud. Nej, jeg synes, du skulle betale. Det er bestikkelse, Karen. Det skal du heller ikke ud i. 510 kroner må jeg lige betale. Nej. Jeg ved ikke, hvor 76, mand. Ja, det er det blevet til. Du kan da ikke bare betale halvdelen, så kommer du aldrig ud. Kravet om sparsommelighed stammer i sin reneste form fra de reformerte og kalvinisterne. Som andre kristne protestanter vendte de sig imod, at man i pavekirken kunne feste og synde den ene dag,
og få syndsforladelse den næste. At leve nøjsomt og fromt og arbejde hårdt var Guds mening med det jordiske liv. Kunne man gennem sit hårde arbejde skabe en formue, var det et tegn fra Gud om, at han var tilfreds og at din sjæl kunne blive frelst. Men da forbrug og det at hengive sig til nydelse var en synd mod Gud, måtte pengene spares op og helst investeres i noget, der kunne give endnu mere arbejde, f.eks. fabrikker. Og netop denne moral mener nogen er grundlaget for det kapitalistiske samfunds opblomstring. Så er det blevet en god idé, en god forretning at spare op. I videnskabelige forsøg er det påvist, at den, der kan spare op, udsætte sine behov og efterfølgende modtage belønning for sin sparsommelighed. Og hvis du ikke drikker af den, før jeg er tilbage, så får du den. Klarer sig økonomisk og uddannelsesmæssigt bedre, end den, der har svært ved det. At spare op til deres alderdom er noget rigtig mange danskere gør. I Danmark er der nemlig relativt mange lønmodtagere. Og især i sidste halvdel af 1900-tallet blev det at spare op til sin pension sat i system. Noget europæiske økonomer fremhæver som en af grundene til, at vi her i Danmark har en forholdsvis stabil økonomi. Faktisk tænker de fleste danskere ikke over, om de vil spare op til pension, men hvordan. For hvad kan nu bedst betale sig? Det var flot. Jo, tak. Det er din. Mange tak. Ja, Huxi. Der må jeg tænke på, om du som økonom kan fortælle mig, hvornår er det bedst, jeg dør? Det kan jeg godt. Altså, det afhænger af dine præferencer, af den pensionsform, du har valgt, om du bliver syg, om du har børn. Ja, ja, prøv at høre. Ja? Hvornår er det bedst, jeg dør? Ikke okay. Det der udenoms. Hvornår? Jamen, der må jeg lige vise dig et par grafer. Altså, her tegner vi et livsforløb fra 0 til 100 år. Hvis nu vi tegner de privatøkonomiske udgifter, du har i løbet af sådan et liv ind, så starter det typisk, når du flytter hjemmefra med, at du skal leje en bolig, du skal have noget mad, og der har du ret lave udgifter. Over et liv, der stiger de. Især for eksempel, når du køber hus, får børn og så videre, de stiger sådan støt over livet. Ja. Nu siger du børn. Ja. Er det en god idé, sådan økonomisk? Altså, privatøkonomisk er det det værste, du kan gøre. Det er det dyreste, du nogensinde kommer til at gøre, det er at få børn. Så ingen børn? For samfundet, der er det en rigtig god idé, at der er nogen, der får børn. Fordi vi to, vi vil jo også gerne have ældrepleje og sundheds... ydelser og så videre, når vi bliver gamle. Ja, okay. Så børn ja, men ikke for mange børn. Det må du selv lægge råd med, det skal jeg ikke styre. Godt, videre. Yes. Dine privatøkonomiske udgifter, de topper på et tidspunkt, og så begynder de at falde. For eksempel har du betalt helt af på dit hus, så falder udgifterne til din bolig. Dine børn flytter hjemmefra, og de tømmer jo køleskabet, sådan nogle teenager, det ved vi. Det ved vi. Så der falder kurven dramatisk. Og resten af livet kunne man forestille sig, at de privatøkonomiske udgifter faldt løbende. Derudover kan vi i samme figur indtegne din kumulerede pensionsopsparing. Ja. Den starter typisk, når du går ud på arbejdsmarkedet. Lad os sige, at du er 25, når du gør det. Starter i 0 og stiger. I starten der får du ikke så høj en løn, men den stiger forhåbentlig hen over sådan et arbejdsliv, indtil den på et tidspunkt begynder at flade ud igen. Og når du går på pension, så ender den der. Altså, når folk går på pension i dag, ja, så har de typisk en utrolig høj pensionsopsparing og en ret lav personlig privatøkonomisk udgift. Så her kører det. Her der kører skal det jeg ikke dø. Der, nu skal jeg først til at leve nærmest. Jamen her har du faktisk penge på kistebunden. Ja. Nu kan du endelig gøre det, du har drømt om. Rollingerne er ude. Boligen er betalt. Præcis. Så kører vi. Nu skal der festes. Yes. Men der er typisk to måder, ældre generationer betaler de her penge til tidligere generationer, altså deres børn og børnebørn på. Ja. Den første måde er, at det er typisk dem, der giver en is, når vi er ude og gå en tur. Eller de giver også større gaver, end de får igen. Men altså is og Lego-borge og sådan noget, det er ikke noget, der batter sådan helt stort. Nej, men de ældre efterlader typisk også en vis arv, når det er, de går bort. Ja. Nogen gør. Jeg er ikke sikker på, at Karens familie kommer til at arve det helt store. Men det, der er forskel på, hvor stor arven er. Typisk? Typisk er der en vis arv. Men hvis vi inde i samme figur indtegner, hvornår vi modtager den her arv, i dag, så gør vi det typisk omkring en 60-årsalderen. Og på figuren betyder det altså, at det er et tidspunkt, hvor vi har en rigtig høj opsparing og ret lave privatøkonomiske udgifter. Det står i kontrast til for bare et par generationer siden, hvor vi arvede som 45-50-årige. Der havde vi
højere privatøkonomiske udgifter, når vi arvede. Og der gav det måske mere mening, at det var vores forældre efterlod os nogle penge. Ja. For at hjælpe os videre i livet. Så hvis jeg ville tænke lidt på mine børn, så skulle jeg dø tidligt, så de kunne arve noget. Men eftersom det her handler om mig, og hvornår jeg skal dø, så skal jeg ligesom prøve at trække den lidt. Altså, dine børn vil få lidt ud af det økonomisk ved, at du... Ja. Som sagt, det handler om, hvornår jeg skal dø, det... og hvornår det er bedst for mig. Yes. Og det her pensionssystemet kommer ind i billedet. For hvis vi kigger på, hvor meget du har nået at spare op den dag, du går på pension, ja, så kan du, hvis du har valgt en, det man kalder en kapitalpension, så får du hele beløbet udbetalt på én gang. Der kan du altså bare give den fuldstændig gas, holde en kæmpe fest, lege en flyver, flyve til Vegas, sætte alle pengene på sort, og så sige tak for i aften. Så altså dø ved rouletten. Med mindre selvfølgelig, den kommer ud på sort, det er klart. Så, sætter du så holder jeg den lige til... Så trækker du den lige 5 minutter mere. Så sætter jeg den på rød, så og så må vi se, om jeg skal dø der bagefter. Så siger sandsynligheden, at du vil tabe. Og så dør jeg. Og så siger du tak for i aften. Om man så må sige. Omvendt, hvis det er, du har valgt en ratepension. De bliver typisk udbetalt over 10 år af 10 lige store portioner. Der får du et ret højt beløb udbetalt hver måned i 10 år, men derefter er pengene brugt. Så det er den sikre. Der ved jeg 10 år, og når de 10 år er gået, så dør jeg. Så er der i hvert fald ikke flere penge tilbage. Så dør jeg. Jeg gider ikke uden penge. Det må du selv lægge råd med. Jeg dør. Du kan også vælge en livrentepension. Der får du et mindre beløb udbetalt hver måned end ved en ratepension. Til gengæld får du det udbetalt resten af livet, uanset hvor længe du lever. Det er altså et gamble her, fordi du har sparet en pose penge op, men hvis du lever længe nok, så når du at bruge din egen pose penge, og så begynder du lige pludselig at bruge andres opsparing. Så er det gratis? Så er det gratis for dig at leve. Omvendt, hvis du dør før du har brugt alle dine egne penge fra din egen opsparing, så går de resten af dine penge til de andre i pensionsselskabet. Ja. Så er pengene tabt? Du er død, så du er lidt ligeglad. Okay, så her gælder det om simpelthen at trække den så længe, som jeg overhovedet kan. Altså, du får mest ud af det, hvis du lever uendeligt. Det skal jeg så forsøge, men ja. Så altså, enten kæmpe fest, hvor jeg dør, når natmaden bliver trillet ind, eller 10 års sikkerhed, hvor jeg så også med sikkerhed ved, så dør jeg efter de 10 år, eller gambling. Jeg tror sgu, jeg er nødt til lige at tænke over. Og hvad har jeg så lært i dag? Jeg har lært, at en ansvarlig økonom er et menneske, der råder dig til at stifte masser af gæld. At der findes en god dag at dø, men hvornår den dag indtræffer, det afhænger meget af, hvilken pensionsopsparing du har valgt. Og hvis du får besøg af enten Pantefoden eller Christian den 4., så husk, hvad jeg har sagt. Hvad var det nu, jeg sagde? Det korte og lange af det er, hvis du skal bruge nogle penge nu, så kan du altid låne af dig selv ude i fremtiden. Det er faktisk ret simpelt. Ja. Men hvordan kan man det uden tidsmaskine? Det er fordi, det er noget, det er forbrugsudjævningen, men mål over helt... Prøv at høre, det gider simpelthen ikke forklare dig. Gider du godt smutte nu?